Vi skal i gang med Surah An-Nas, tafsir af Surah An-Nas. Surah An-Nas er den sidste surah i Al-Quran, og det betyder, at det er nummer 114 surah. Der er i alt 114 surah i Al-Quran, og Surah An-Nas er den sidste. Surah An-Nas starter med Qul. Der er i alt 4 surah, som starter med Qul, og det Qul betyder sig. Og hver gang en surah eller et andet sted i Quran, der står Qul, så skal vi være opmærksomme, fordi Qul betyder sig, og Allah subhanahu wa ta'ala vil gerne lære os at sige noget. Vi skal svare kuffar med et eller andet, eller at det er en dua, Allah subhanahu wa ta'ala lærer os, eller at det har været noget, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam skulle sige. Hver gang der var surah eller vers fra Koran, som blev nedsendt, var det fordi, der var en eller anden situation, som Allah subhanahu wa ta'ala skulle forklare eller fortælle Muhammad sallallahu alaihi wasallam om. Og surah An-Nas blev nedsendt, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam blev syg. Og den første ayah hedder Qul a'udhu bi rabbin nas. A'udhu betyder at søge ly, søge beskyttelse. Sig, at jeg søger beskyttelse. Bi rabbin nas. Rabb, det er Allah subhanahu wa ta'alas navn. Det er Allah subhanahu wa ta'alas et af egenskaberne, som bliver nævnt her i denne surah. Og Rabb, når I læser Qul a'udhu bi rabbin nas, så er det super vigtigt, at I tænker på, hvad er det Rabb betyder. Det er ikke bare Allah subhanahu wa ta'ala. Hvem er han? Hvad er det Rabb kan? Han er ikke kun skaberen, men han er den, der hjælper mennesket. Han giver styrke, han opfylder vores behov, og han har skabt os første gang, og han vil genskabe os på dommedagen. Så jeg søger ly fra menneskets, altså hos menneskets Rabb, som hjælper os, og han er vores herre, og han er herren af mennesket. Og så er der et andet egenskab, et andet navn, Allah subhanahu wa ta'ala, som bliver nævnt i næste ayat, det er Malik. Malikin nas. Menneskets konge. Og konge, når man tænker på en konge, ligesom kronprins Frederik, ligesom kong Frederik, han er kongen af Danmark. Han kan bestemme meget, men Allah subhanahu wa ta'ala, som er Malikin nas, han er menneskets konge, han er kongernes konge. Og han har magt over alle. Han kan gøre alt, hvad han ønsker, hvad han vil. Ingen har højere magt end ham. Så når I læser Malikin nas, så er det ikke kun Allah subhanahu wa ta'alas navn, Malik, I skal tænke på. Han kan gøre alt, han har magt. Han har den højeste magt. Magt over alle sammen, alle konger. Kong Frederik, han kan lave nogle love, han kan underskrive nogle love, men Allah subhanahu wa ta'ala er altså højere end alle konger. Han er den mægtigste, og det er ham, der har al magten. Så i den første, der lærer vi, hvem Allah subhanahu wa ta'ala er. Han er vores Rabb, og Rabb har jeg forklaret, hvad Rabb betyder. I må ikke kun tænke på, det er bare Allah subhanahu wa ta'ala. Men Rabb er den, som opfylder vores behov og han hjælper os, når vi har brug for hjælp. Og han er skaberen. Og Malikin nas, han er altså kongernes konge. Så kommer vi videre til Ilahin nas. Ilah betyder den, som man tilbeder. Og ilah, når vi siger for eksempel La ilaha illallah, det er det samme ilah, der står her. La ilaha illallah betyder, at der er ingen andre guder end Allah. Og ilahin nas, altså menneskets Gud, eller guden af mennesket. Så ilah, det er også en af, det er også Allah subhanahu wa ta'alas egenskab. Han er altså den eneste Gud af alle mennesker. Selvom der er mange, der er jøder og kristne og ateister, men det er altså Allah subhanahu wa ta'ala, som er menneskets Gud.
Så indtil videre i de her 3 ayat, Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, det er, det er Allah subhanahu wa ta'alas egenskaber, der bliver nævnt, og vi har endnu ikke fået at vide, hvem er det, vi skal beskytte os fra. Vi beskytter os fra, det kommer her i 4. ayat, min sharril waswasil khannas, fra ondskabet, der visker og trækker sig fra. Altså fra ondskabet. Og al ondskab, det kommer fra shaitan. Al ondskab. Og det, I skal tænke på, at når vi får nogle dårlige tanker, når vi får nogle dårlige følelser, så er det altså shaitan, som har visket til os. Vi kan ikke høre shaitans visken, men vi kan føle det, når vi får lyst til at gøre noget, som Allah subhanahu wa ta'ala ikke er glad for, som vi ved, det er forkert, men vi vil bare rigtig gerne. Så er det fordi, at shaitan har visket til os, så vi har fået den følelse, at vi skal gøre noget, som Allah subhanahu wa ta'ala ikke er glad for. Og min sharril waswasil khannas betyder fra ondskabet, der visker og trækker sig fra. Så lige så snart shaitan har visket til os, han har givet os den her grimme følelse, den forkerte, den onde følelse af, at nu skal vi gøre det her. Så, men lige så snart vi læser A'udhu billahi minash shaitanir rajim, eller vi læser Qul a'udhu bi rabbin nas, Allah subhanahu wa ta'ala har lært Muhammad sallallahu alaihi wa sallam denne her surah, og det betyder, at vi skal også lære den. Så når han har givet os denne her onde følelse, og vi søger beskyttelse hos Allah subhanahu wa ta'ala, så trækker shaitan sig og tænker, nej, nu bliver det her menneske, han er ved at vinde over mig. Så vi besejrer shaitan, når vi læser denne her surah. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, den der visker i hjertet af mennesket, eller i brystet. Så vi får denne her onde følelse, hvor vi får lyst til at gøre noget forkert. Når shaitan giver os denne her følelse, så virker det på os ikke i første omgang som om, at det er noget forkert. Fordi vi tænker ikke, at der er noget forkert i, at for eksempel hvis man er søvnig, og det er salat-tid, og man tænker, jeg behøver ikke at læse salat. Jeg har jo gjort det alle de dage, hele sidste uge har jeg læst salat, eller hele måned har jeg læst salat. I dag behøver jeg ikke, fordi jeg er søvnig. Jamen, det er ikke, det er shaitan, som har visket til os, at du behøver ikke at læse salat. Selvom I er måske, nogle af jer er meget unge, børn, mindre børn, hvis I har vendet jer til at læse salat, så er det en god idé at blive ved med at læse det. Fordi vi skal jo gøre Allah subhanahu wa ta'ala glad. Så hvis shaitan visker til en, at du har jo wudu, du behøver ikke, du har jo lige lavet det, ja, men du er søvnig nu, så du kan bare læse salat, selvom du ikke har wudu. Der er jo ingen, der ved det. Men Allah subhanahu wa ta'ala ved, at om I har wudu eller ikke har wudu, om I er søvnige eller ikke er søvnige, det er jer, der får lov til at bestemme. Shaitan visker kun. Shaitan kan ikke bevæge jeres hænder. Shaitan kan ikke styre jeres hænder eller fødder. Det er jer, der gør de forskellige handlinger. Shaitan har kun visket til jer, men shaitan kan ikke styre jeres hænder eller fødder. Og shaitan kan heller ikke styre jeres øjne, så hvis I kigger på noget, som I ikke må, som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, det må I ikke se. Jamen, og shaitan siger, jamen det gør jo ikke noget, altså det er jo bare et lille glimt. Nej, det er det ikke. I skal stadigvæk, gøre det, som Allah subhanahu wa ta'ala gerne vil have. Min al-jinnati wan-nas, fra jinn og mennesket. Shaitan er jo også selv en jinn.
Og mandskabet, det er også mennesker. Så det betyder, at det onde, der kan være både onde mennesker og onde djinn. Der kan også være gode djinn faktisk, ligesom der kan være gode mennesker. Men vi skal være opmærksom på, at selvom det er et menneske, der siger til os, at vi skal gøre noget forkert, så er det fordi, ikke kun måske, så er det fordi, at, det menneske er blevet påvirket af shaitan. Shaitan har visket til mennesket. Og så er det, at mennesket siger til jer, en ven for eksempel siger til jer, kom nu, spark bolden ud over banen, eller hvor det nu er, ikke også? Hvor I ikke må. Så er det altså shaitan, og det skal vi altså rigtig meget passe på med, fordi det er ikke shaitan, som styrer os, det er altså os selv, som kan styre os.